Jeg hedder Ida, og jeg er 20 år, og jeg kommer oprindeligt fra Hørsholm, og så er jeg flyttet herover for at studere. Jeg har i alt været instruktør i 8 år, og har så været her i Aarhus i et enkelt år. Det jeg godt kan lide ved at være instruktør, det er de her børn, jeg arbejder med. Altså, jeg lærer de her børn noget nyt. Gennem en sæson, der får jeg de her børn ud, som måske har startet med at være helt generte og knap nok tør være i hallen uden mor og far. Hvor jeg kan ende ud med, at de det sidste år egentlig at lave kolbøtter selv, og ikke har behov for at have mor og far i hallen. Så den her læring, der sker med de her børn. Men samtidig har det også udviklet mig enormt meget som person. Altså jeg startede, da jeg var hjælpeinstruktør, med at være enormt genert og knap nok turde tale til de her unger, jeg havde, eller mine medinstruktører. Men jeg er ligesom vokset med min rolle og selv blevet enormt udadvendt. Både i rollen som instruktør, men også i min hverdag. Så det har også ligesom hjulpet mig i min egen hverdag at lære det her med at skulle være udadvendt og tage kontakten til forældrene og tale til børnene og alligevel være pædagogisk.